Tag, die Kleinen. Ja. Erstmal liebe Zeit. Ja. Skal vi ikke sådan her i byen, Mus? Jo, det kan vi godt. Ej, hvor sød. Jeg kommer helt vildt til at møde de forældre på lørdag. Ja, det bliver mega nice. Det er simpelthen så fantastisk. Altså, mine forældre de hedder Louise og Frank. Ej, hvor nice. Ja, hvad skal vi tage til aftensmad? Det ved jeg ikke helt endnu. Nå, fair nok. Frej, hvad laver du her? Gustav, Michael, I må så virkelig undskylde det der med, at jeg mobbede jer. Det var ikke pænt af mig. Det er okay. Men hvad så nu? Jamen, jeg skal nok gå hen til ham og snakke med ham. Men jeg er tækket. Ja. Ja. Det er min mor. Hun siger, at jeg skal tage hjem nu. Nå, men farvel. Farvel. Hvad? Jeg skal spørge om noget. Ja, hvad så? Hende der er Olivia, der ligger forbi. Har du hendes snap? Ja da. Jamen tak. Det var så lidt. Vi ses i skolen. Ja. Hvornår tænker I sådan, at I er færdige? Jeg spiller altså lige. Ja, nu skal du høre. Jeg er spillet pool og skal ikke en tur. Og jeg er så meget så glad i dag. Altså, det er lang tid, jeg har haft sådan en god dag. Det var mega fedt i dag. Men altså, jeg tror måske, jeg har fået en følelse for Olivia. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det til Michael. Jeg har det dårligt over det. Altså, det ved jeg sgu ikke helt, hvad jeg tror faktisk, hun er i gang. Undskyld, Michael, men jeg har ikke længere følelse for dig. Jeg er faldet for hende der Olivia. Det er fint nok. Det er glad for at høre. Tak. Vi ses på en.